Vi er her i Nordbunden for at stoppe det tyske kemikaliefirma BASF's plantning af GMO-kartoflen Amflora. At slippe GMO ud i naturen kan have stor risiko for både helbred og miljø. Flere EU-lande har allerede gjort dyrkningen af GMO forbudt, og nu kan du hjælpe Sverige med at gøre det samme. Gå ind på det her link og skriv under. Tusind tak.